Så er vi klar. 5 sekunder. Værsgo. Hold da kæft. Så Lars, der bliver slået rundt. I personerne. Jeg er lige for min høresnegler. Det kunne vi næsten sige sig selv. Med 2-1'er jo, så er der ingen grund til at du hører bilen, når man holder på pole position til 18 eller noget efter 2 week. Den lærernes, han er rundt. Ronny Carlsen. Han er først. Og så kører jeg det rundt. Ikke op, den der er lige. Det virker lidt som om, at den er ikke blevet helt fast. Han giver gas. Han giver meget gas. UBM-bil foran Ronny Carlsen. En super 2000. Så weekenden tegner rigtig godt for Ronny Carlsen. Han er nogle gange lidt på fuld af problemer, men det ser ud som om, at budgeten er rigtig veldrejet til dagens målløb. Nu kommer der altså væk, den her regnjakke med. Det kan godt blive en presset situation for dem, der ikke når at skifte dæk. Dem, der måske har taget en chance, så skal de godt nok holde rigtig godt i rette, hvis det er. Sådan. De skal holde den på banen, men vi ser lige Ronny Carlsen gå igennem alternativ. Lad os se, om han kommer ud. Jo. Nej. Sådan. Så han holder sin placering som nummer 2. Og nu er det ikke sejle væk i regn. Det er unægteligt bedre motorløb, når det er på tagvejr. Det kan vi ikke følge fra det. Men lad os se, det ser ud som om nu, at der bliver lidt kontakt mellem anden og tredjepladsen, og tredjepladsen den læser på i alternativ. Så Ronny får lidt luft. Det er mange gange, de kører. Sikker vinder. Det vil jeg ikke sige nu, fordi Ronny Carlsen han er altså kommet helt op bag. Ronny Carlsen, han kan sagtens nå et andet minut på Daniel Andersen. Helt op i fodbolden, Daniel Andersen. Jo. Så vinder bliver 204. For satane. Så Lars, der er jo start. Vi skal hurtigt videre på 1 på 3. Det er nummer 14.